specielle gæst er. Hun kommer ind her. Det er Danser med Drenges tidligere sangerinde, Maria Asmussen. Det er næsten ligesom i gamle dage, Marie. Kan du genkende det? Det kan jeg lige love jer for, at jeg kan. Må jeg have lov at synge en lille sang for jer? Han er jo meget gerne. Jeg tænker, det er den sang, som jeg tror, jeg har sunget flest gange i mit liv. Jeg tror det. I synger selvfølgelig med. Ligesom jeg har gjort tidligere på aftenen, har jeg kunnet høre. Er der nogen i himlen? Og selvom du er væk for altid, så vil jeg ikke græde mere. Jeg vil lade som om du lever, og har det ikke godt nok, der hvor du er. Body